Ved at bruge tryksensorer, så kan vi nemt lave noget optimering i ledningsnettet, og derved både spare energi og spare vores egen tid. Hos Vert & Vand bruger vi tryksensorerne til at optimere ledningsnettet og identificere potentielle risikoer i den daglige drift. Vi har valgt at placere tryksensorerne på et strategisk sted i ledningsnettet, og det er blandt andet på sprinklercentraler, da vi har en god, stor forsyning ind til dem. Og så har vi valgt at placere dem i brønde og andre relevante steder. Ved f.eks. kundehenvendelser kan vi vælge at sætte tryksensorer op i installationerne eller typisk på brandstander i nærområdet. Vi har ved flere lejligheder gjort brug af de her trykdata til at afhjælpe udfordringer i ledningsnettet, både på kundesiden og på forsyningssiden. Tryksensorerne dem bruger jeg til at styre udpumpningen ud i ledningsnettet. Før der brugte vi en del ressourcer på at køre rundt manuelt. I dag der kan vi gå ind via Ready Cloud. Nu har vi data inden for ganske få museklik. Det er virkelig ressourcebesparelse. Samtidig med, at jeg bruger det i min dagligdag til at optimere min pumpedrift på stationerne. For sådan en rådgiver som mig er det utrolig nemt at have med sådan et system som Ready Cloud at gøre, fordi jeg kan simpelthen nemt gå ind og se data, uden jeg skal forstyrre kunderne, og jeg kan trække data ud, og jeg kan bruge dem direkte. Så det er en kæmpe fordel. Før vi fik tryksensorerne ud i ledningsnettet, der var det lidt en mavefornemmelse om der var tryk nok, og så var der måske en tilbøjelighed til, at så kørte vi lige lidt ekstra på. Men det man skal huske på, det er, at tryk det er energi, og jo tættere vi kan komme på det optimale, jo mere energi sparer vi. Sparer vi energi, jamen så kan vi også reducere prisen på drikkevandet. Jamen alternativet til trykmålingerne har jo været, at vi har truffet nogle beslutninger på ikke datadrevet grundlag. Hidtil har vi baseret os rigtig meget på det måleudstyr, vi havde på vandværkerne, og i det overvågningssystem, vi havde for vandværkerne, der hedder SRO. Og det vil sige, at vi kendte faktisk kun målingerne fra vandværket. Alt, hvad der foregik ude i nettet, det var sådan lidt i blinde. Kvad det, at vi har mulighed for at sætte målere op ude i ledningsnettet, jamen så kommer vi simpelthen tættere på at finde ud af, hvad er det, der foregår ude i nettet. Hydraulisk ledningsnetmodel er en teoretisk model. Så jeg bygger dem på baggrund af data fra vandværkerne og en terrænmodel, som vi har styr på, hvor der er højt og hvor der er lavt. En måde at sikre, at den regner rigtigt, det er ved at bruge data fra de her tryksensorer. Modellen er teoretisk, og den kender ikke dynamikken i det virkelige ledningsnet. Den dynamik, det kan vi få, hvis der er permanente tryklokkere sat op. Så kan man sige, at den matematiske model gav rimelig gode indikationer. Men i sidste ende, så er det med at have ægte data derudefra, det er fantastisk at have. Både for driften og for planlæggere som mig. Vi har planer om i den nære fremtid at få installeret tryksensorer på alle vores trykreduktionsventiler, både i tilgang- og afgangssiden, for at kunne køre en løbende drift, men også for at overvåge, at de nu virker efter hensigten.